Hej med jer! Her er alle grundene til, at I skal swipe til højre på Grundtvigs F24. Hej igen! Her bag os, der er klokken nu slået 4. Det betyder, at søde elever på Grundtvigs Højskole, de chancer hårdt. De chancer også godt, men de chancer i den grad hårdt. Der har vi Jacob. Han er rigtig god til at chance. Landscape mode. Ui! Her hvor jeg står nu, det er ikke en skrotbunke. Nej, det er simpelthen vores talerpodie, hvor at elever fra højskolen og lærere, de holder morgensamlinger for alle eleverne på højskolen. Vi synger, vi danser måske lidt, og vi har bare en dejlig tid her. Den er vist egentlig min. Den får du 15 stykker af. Brandbar, brandvarmt, floor, brandslukker, når floor går i ild. Alt sammen en del af Grundtvigs gode højskoleoplevelse. Tak for denne gang. Så håber vi, at det bliver et match, og vi ses på Roskilde.